Nu. Hej. Hej. Det er ikke sådan, jeg må vise dig træk, mand. Jo. Ja, jeg tager sådan et spil kort her med. Okay. Så, jeg vil lige høre, om du ikke vil se træk. Jo. Okay, så. Så, skal lige se her. Det her det er et ganske almindeligt spil kort, ikke? Ja. Så vil jeg have, at du stikker fingeren. Så vil jeg have, at du stikker fingeren ind et eller andet tilfældigt sted. Jeg tror, jeg tager der. Når jeg tænder igen. Kom. Et eller andet tilfældigt. Ja, så tager vi det kort. Okay? Så, kan du huske nu? Ja. Så kan du bare tilbage igen. Ja? Gør det sådan her. Fokus. Fokus. Flødeboller med fokus. Så skal du sige stop, når du ser et kort. Jeg kan ikke se det. Det er blevet væk. Hvad? Kan du ikke se det? Nej. Kan du selv se det kort? Nej. Hallo, police. Det kan være, at jeg har glemt det. Jeg har simpelthen glemt at tage kort op. Jeg vil også se, det er min fejl. Er det den her? Ja. Nej, jeg glemte det. Så glemte jeg at tage dit kort op. Er det?